Jeg hedder Jens Hoffmann Hansen. Jeg er digital forretningsudvikler her i Vertica, og jeg kunne godt tænke mig at fortælle om, hvordan du kan forøge din succes med din webshop. Og det er jo altså vel at mærke efter, du har lanceret den. Jeg har i tidligere videoer her på Vertica TV fortalt om, hvordan du kan grundlægge din succes ved at inddrage brugerne, allerede inden du går i gang og undervejs, når du udvikler shoppen. Og nu vil jeg prøve at fortælle om, hvordan du kan få den her succes her, eller øge den, ved at inddrage brugerne, når du har lanceret. Det, der nemlig stadigvæk er nøglen til succes her, eller forøget succes, det er, vil jeg sige, med garanti at inddrage brugerne. Fordi det kan godt være, at du allerede har inddraget dem tidligere i processen, før du lancerede shoppen. Men vi ved også, at brugernes adfærd og deres forventninger til din shop ændrer sig over tid. Og ligesådan så ændrer dit produktsortiment sig jo selvfølgelig sammen med din content og hele markedet, som du egentlig opererer på. Og så kan man så sige, ud over det, hvordan kan det egentlig være, at det er nødvendigt at tage ud og besøge brugerne eller trække dem ind til dig for at se dem bruge din webshop? Jamen, det er ikke fordi brugerne de lyver. Det er ikke fordi de ikke vil sige de ting til dig, som kunne være interessant at få at vide. Mange gange, der kan de faktisk ikke gøre det. Fordi den menneskelige hjerne fungerer på en måde, når man agerer på en webshop. Og det er en måde, som gør, at man faktisk ikke altid kan sætte ord på, hvorfor havde jeg en mindre god oplevelse her. Det er slet ikke sikkert, at man lægger mærke til fejl og mangler på hjemmesiden. For eksempel så kan jeg fortælle, at jeg har lige været ude til en brugertest, hvor der var en central feature, der var blevet brugt ret lang tid på at udvikle, og som i øvrigt var udviklet rigtig godt, som slet ikke blev opdaget af brugerne. Og det er jo sådan et ret tydeligt eksempel på noget, som brugerne jo af gode grunde ikke kan melde ind til dig, selvom de gerne ville, for de har aldrig opdaget den her funktion her. Det, der også var interessant ved det, det var netop, at da jeg så fandt ud af, jamen, de har ikke opdaget den her funktion her, så lod jeg dem lige prøve funktionen af. Og det viste sig faktisk, de kunne både finde ud af at bruge den, og de synes faktisk også, at den her funktion var rigtig, rigtig god. Og det er jo fantastisk. Det eneste, der så bare lige mangler, det er at lancere den her funktion, eller placere den på hjemmesiden på en måde, så den rent faktisk er til at finde for brugerne. Andre ting, der kommer ud af sådan en test, og som du også vil kunne opleve, hvis du tester med brugere efter lanceringen af shoppen, det kan være sådan noget som tekniske problemer. Det kan være, at et system er begyndt at svare langsommere, end det egentlig gjorde under den indledende lancering af webshoppen, fordi du for eksempel har fået mere trafik, eller systemet bliver belastet andre veje fra. Og det oplevede jeg faktisk i den her test her, at midt under checkout-processen, hvor brugeren var ved at lægge en ordre, som hun viste mig, hvordan hun normalt lagde, så var næste knappen i checkout pludselig deaktiveret. Og det bemærker hun så og sagde, prøv nu at se, nu gør knappen sådan igen. Det plejer den faktisk at gøre en ud af tre gange, når jeg bestiller her på den her shop her. Og det var sådan lidt chokerende for mig at få at vide, for det er en af vores kunder, der sidder med den her webshop her. Jeg tænker, jamen, det er da i hvert fald noget, min kunde skal have at vide, som vi har fået ud af den her brugertest her. Og hvis ikke man kan få sådan et teknisk system her til at svare hurtigere, ja, så kan man jo som minimum i hvert fald få sådan en spinner ind, der viser, at systemet arbejder på sagen, så brugeren ikke tror, at der er sket en eller anden fejl, som gør, at hun bare slet ikke kan komme videre. Hvis jeg skal prøve at opsummere, så kan man sige, at det er helt sikkert, at du vil kunne forøge din succes, og det er jo altså i form af større konvertering, omsætning, men også jo altså bare mere tilfredse brugere, brugere, som du knytter tættere på dig, ved at lave brugertests, efter du har lanceret din shop. Så hvis ikke du har gjort det efter en eller to måneder, men der måske er gået et helt år, så skal du til at gøre det. For jeg kan garantere dig, at du kommer til at finde masser af ting, som du kan forbedre på, og som vil gøre, at du bare får en langt mere velfungerende webshop. Det var lige, hvad jeg havde at sige om den sag for nu. Du kan se flere videoer af mig inde på Vertica TV, og du kan også se nogle, som mine kolleger har lavet, og det håber jeg, du vil finde inspiration i.